Om morgenen, det var dengang lavede jeg morgenbord. Næsten hver lørdag. Er I okay? Ja. Og så listede de penge ned i den her kasse. Det er til ferien, sagde jeg. Men så når ferien kom, så spurgte du, hvor den kasse var inde. Så var der ikke nogen penge i. Hvor blev de af? I det højre. Den fandt I blandt andet ud af, at jeg havde brugt. Og jeg kan huske, at jeg var utrolig pinlig over det, fordi jeg tænkte, det var da en herregod måde at tjene lidt ekstra penge på. Det var sådan en 10'er til lidt lækkert for bæren, som du så siger, I aldrig fik. Det kan jeg ikke huske, men okay. Men vi har haft rigtig, rigtig mange gode stunder sammen. Og de ved I også godt. Og forhåbentlig får vi mange flere. Okay. Og jeg kan love jer, at krisekassen ikke kommer igen. Så meget kan jeg sige. Men I har været med til at lære mig alt for starten. Til at tale og til at gå, og nogle gange tale lidt for meget. Men, og vi har hygget os rigtig meget, og I skal vide, at det betyder utrolig meget for mig, alt det vi har lavet, og alt det vi har lært. Og jeg ved godt, at vi har været på skændes nogle gange, hvis jeg ikke har overholdt tiden, eller hvis jeg har lavet noget, jeg ikke måtte. Det kan ikke passe, det du siger det. Men I ved, jeg elsker jer rigtig højt. Jeg kan ikke være udenfor. Jeg vil sgu holde sidste mange år. Så nu synes jeg, at vi skal udbringe en skål for mor og far, Malene og Mik. Skål længe leve! Hurra! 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 Og så er det lange. Jeg kan heller ikke forstå, at vi nu står denne dag, du er blevet konfirmeret. Kan jeg deler den samme ting med Lene. Vi kan ikke forstå, at du vokser så hurtigt. Vi to har jo haft nogle små ting sammen igennem tiderne. En stor pause, som vi alle husker. Vi har jo været hjemme hos din mor og far og sovet også. Set filmen og hygget og været i biografen en gang imellem. Her sidst var det jo blevet min tur til at give. Det har altid været rart at være velkommen i dit hjem, og vi har siddet og hygget, også til de diverse fødselsdagsfester, og det har altid været rart. Og så også en ting. Vi så jo lige, at du godt kan synge. Og derfor vil jeg ønske dig alt muligt held og lykke, når du spiller op i X-Factor her til efteråret. Ja, og jeg følger hende jo gerne til rette, for jeg stiller også selv op sammen med hende. Og det er cirka 3,5 år siden, at vores familie blev ramt af den krise, som gjorde, at jeg ikke så Ditte i lang tid, blev det lidt over et år. Men til trods mange kampe med mine forældre og systemet, så lige inden jul fik jeg dog lov til at se Ditte og være sammen med en dejlig familie i juletiden. Og jeg kan bare huske, da jeg ringede og fortalte dig, at du græd i telefonen, og helt der glade. Du var helt oppe at ringe. Og det var et rigtig dejligt øjeblik, da det var, at vi endelig blev genforenet. Så derfor synes jeg, at vi skal udbringe en skål til Ditte, som den dejlige person, du nu er, og fordi du har lukket os alle ind. Skal vi rejse os op og sige hurra? Ja. Hurra! Hurra! Og så er det lange. Hurra!